Ja, her er husets udindgang og have. Og herovre der har vi først garagen, og så har vi en dejlig carport, hvor der er skur om bagved. Det kommer vi til. Går jeg lige rundt her i haven. Den er sådan rimelig overskuelig. En lækker terrasse opbygget på keramiske fliser på fødder, således at den er nem og vedligeholdelsesfri. Overdækken mod syd, og der er aftensolen også fra vest. Så det er rigtig skønt. Haven er sådan rimelig overkommelig og dejligt ugeneret. Nu er der ikke så mange blade på træerne her, så man kan lige skimpe naboen op bagved, ellers kan man egentlig ikke. Vi går lige hurtigt over i baghaven. Og hernede er der et stort skur og adgang til garagen. Vi går lige ind ad bagdøren, det plejer man altid at gøre. Det starter vi egentlig med at komme ind i en lille entré, hvor der er vaskesøjle, lille bord, indbygningsskabe, og herfra der går vi så videre ind i køkkenet, som ligger hvad skal jeg sige omkring køkkenet, så kan man sige, at der er skuffer i det hele. En god stor spiseplads. Plads til flere personer. Der er herinde i stuen, hvor jeg indrettet sådan her, som der kan indrettes på flere måder. Her har jeg en lille, kan lige gå lidt baglæns ud til det hele, hyggekrog. Jeps, så er lige panorama på stuen igen. Stuen, spiseplads, køkken. Det kan vi også lige se fra den anden side. Og entréen derude. Og fra stuen, der er der en fordelingsgang, som starter med et lille, hvad skal vi sige, fordøren er der. Så er det, jeg bruger som soveværelse. Det er mellemstørrelseværelset, og der er der ligesom på alle andre værelser indbygningsskab, og der er spot i loftet, kan jeg måske lige tage med. Videre på fordelingsgangen, der er der det store værelse, soveværelse, som jeg bruger som motionsrum. Det værelse, der er der 4 indbygningsskab. Så har jeg det lille værelse, det bruger jeg som kontor. Der kan altså godt stå en 3/4 seng herinde. Dejlig værelse. Og der er der igen 2 indbygningsskab. Så har vi badeværelset. Nu skal jeg lige finde ud af kameraet. Bademiljø der. Hængt toilet. Og en fin bruseniche. Dejlig brusehoved. Ja. Og det var det. Det var Nyborgvej 6. Så håber, at du er interesseret, så kontakt mig. Hej.